그래서한그릇내가넣은이름이그래서이맵나니그중에대표무슨이거지Let's go. Så når jeg ligger forbi nu, jeg kan se, at de kommer i kamervinkel, med hvis jeg kom facecam, så skal jeg lige over hurtigt. Så er jeg jo faktisk sjov, hvis jeg Det er smadret svært. Så fik jeg det hele tiden på. Så nu varmer den lidt ud på igen. Nu er det for sikkert, jeg vil sige. Jeg kan godt få kakaen på igen. Hvad er det? Jeg går lige ved e-plug i, så der ikke er andet end stop-sound, der laver mere end hele her en trafikpoint til sammen og sådan. Okay, jeg er lige på vej over til den der frisør der, fordi at jeg ikke kan se, jeg er beklubbet. Bum bum. Men det tager, de har ændret sig, de kunne tage imod kontanter, så jeg skal lige overhæve. Og så tænker jeg har lige blevet overhæve, så kan de sgu da rejse igen. Og så er det ordentligt med. Så skal jeg bare lige smide pengene på bordet, og så skrider jeg igen. Og så er det egentlig bare på vej hjem. Jeg kommer lige til at skifte vinkel, når jeg går ind i butikken, fordi at jeg skal også have, jeg har lidt respekt. Jeg skal også have lidt respekt. Jeg går rundt i ofte. Jeg kommer til at nyde at skifte vinkel, når jeg kommer ind i butikken. Det kan være, at I el-streamer, og jeg ikke. Og jeg har folk sammen i el-streaming med fucking Lenin-studien, men når det er sådan en lille vækst der, så kan man høre, hvad alt om hvem der er, der siger hvad. Hvis jeg sidder og kører sådan her. Så. Det er sådan lige det, vi gør. Jeg skal turen bare hjem i år. Når jeg lige har været inde og betalt for min klipning. Og så når jeg kommer hjem, så får jeg næsten en gæst, så lige med det samme. Så det er fedt. Det er nogle af de drenge, jeg skal med ud til det der i aften, som jeg har nævnt nogle af de sidste par dage. Så det bliver fucking hyggeligt. Og så skal vi lige godt lige få det ned og få det snart imens. Men jeg vil gerne have tænkerne væk fra Fortnite, imens lige herinde fanteres. Så er det ikke tænkt for meget for Så vil jeg hellere lige have en chill dag heroppe til. Når jeg er over butikken nu her, jeg mutter lige hurtigt, og så til kameravinkel. Og så unmuter jeg igen, når jeg er ude i butikken. Ses om lidt.
Sådan nu. Så er det ordnet. Dun. Så går turen bare hjem. Der er lige en god halv time på gubben. Og jeg får kæreste klokken 4:45. Så jeg når lige at være hjemme i lidt tid. Lige et kvarter eller 20 minutter sådan noget. Og så begynder jeg at få kæreste. Så det er fedt, jo. Det er lækkert. Det er fucking rart lige få den der væk i siden. Fuck, det er dejligt. Det er bare sådan en kæmpe manke, som jeg havde lige på. Jeg ved ikke langt i forhold til mange andre, mand. Jeg vil gerne have kortere end det, jeg havde før. Så det fik vi lige ordnet. Nemt. Så nu må jeg fortælle mig, hvad der sker for, at der er en frisør, der ikke tager med kort eller mobilpay. Så det ender med, at efter jeg er blevet klippet, skal jeg over og hæve kontanter. Og jeg er sådan et stammekunde der. Så de ville sagt, at de kunne få fat i mig, hvis jeg endelig bare skrev. Hvilket jeg heller ikke blev gjort, men den er 100 forstået til ham, hvis det var. Tiger. Easy. Let's go. Så jeg synes, det er fucking ikke at stå og snakke til jer, imens der går forbi. Det er lidt ved, hvorfor. Det skal jeg være. Altså, jeg kan bare lave en dance, så den skal bare gå med iskold og sådan noget. En tak for stoppen, mellem en stand, der går forbi. Hvis personen kommer til at stoppe op lige efter at kigge tilbage og bare tænke, hvad fuck lover idioten. Det er bare sådan, det var den. Men det lægger nok, at det ikke tør så meget storm, som jeg faktisk havde troet, det ville. Da jeg tog afsted, der var jeg på 90, og nu er jeg på 58. Og jeg streamede en halv time, og så har jeg hørt musik i 20 minutter nu. Over stream. Så det er lækkert. Så var jeg så streaming, han ville tage meget med. Jeg kan huske på min iPhone, jeg havde før. Der mistede jeg legit 10%. Jeg mistede 1% ved halve minut, da jeg var live. Det var sådan helt psycho. Der kunne jeg streame en halv time på det batteri. Og jeg ved godt, at jeg ikke har lavet Jelsen så meget, men jeg er ude til en kamp, fodboldkamp på et tidspunkt, hvor jeg streamede det. Jeg kom prøve at streame den første halve time. Så det endte med, at det kun var sådan 10 minutter af kampen. Man havde regnet med den kolde en længere tid. Men nu er vi i hvert fald erfaren, så hvis der er noget, der skal i elsynet igen, så kan jeg også gøre det. Så kan jeg også sige mellem tiden der. Det er fucking lækkert. Jeg tjekker, hvordan kører du? Er det okay det her, eller hvordan er det? Man har virkelig styr på det. Det er ikke helt overhovedet. Så er det fedt. Sådan med, jeg satte op i 5 minutter i går aftes. Og så har jeg trukket live for det. Så er det skidt. Men chatten, har vi en god dag, eller hvad? Går det godt? Er man ude og få noget luft, så nu er det gode vejr, eller er man indenfor og fuld kvænker?
thing in the 90s. Og nu vil jeg ikke heller være inden for okay, 90's for nu. Jeg dør af den her fucking arm, mand. Altså shit, der er fucking varmt. Jeg tjekker lige graderne her, for at man ser off. Jeg står på 31 her, jeg tror lige den blegeste dansker, der kan findes. Han kan holde til en fra brædder. Nope. Det er det sidste, han kan. Når jeg kommer hjem, skal jeg bare have noget koldt. Og noget, der kan få mig til at komme i kuldet nu. Jo. Det er fint. Jeg er lidt tænkt, om den bil fylder mig, eller om det var andet. Jeg er ikke engang overskudt, det er fuldt slimsnæk. Åh, godt. Det kan man sådan lidt overskudt. Jeg ved, du var en igen. Okay. Jeg glæder mig bare til at komme ind nu. Han er så cool. Hvad siger jeg? Jeg synes, det skulle være sådan noget med... Gange man får faktisk luft. Gange. Altså. Altså, jeg er ikke... Jeg er lidt jo. Længere, altså jeg er overrasket over, at jeg ikke er svømmende, eller kan mærke det på nogen måde. Fordi jeg har ikke fået noget drik i 5 timer, og der er 31 grader. Og jeg har ikke fået noget at spise i 5 timer. Jeg kan ikke klogs. Jeg har den dummeste valg, jeg længere sidder. Så er det fedt. Så er idioten også dumme at tage afsted uden strømper, så nu får jeg højst sådan en sår på helen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal finde. Så det er bare noget vand i hende, eller hvad? Hvad er det sådan en kop? Nå. Det var fucking dejligt. Jeg kan så sige, hvis vi ikke skulle til at overhæve og alt muligt lort for at kunne betale, så var jeg hjemme nu. Det ville være fedt. Men selvfølgelig, nej. I'm just an unlucky guy. Jeg vil sige, det er rart nok lige for nummer 2, men jeg er nok... Jeg kom hjem, så jeg går 6 minutter. Det er dejligt. Fint. Hvad må man sige? Ej, jeg har brugt til bedre. Ja, jeg har til forsøg halvdelen af tiden, Marker. Derfor. Så er også det, jeg forventede til den, hvor jeg ikke bestilte tid. Fordi jeg tænkte sådan noget. Jeg plejer aldrig at være fedt. Og
Og sådan der kø, så er det en person. Men det var det 3, så er det fedt. Så jeg brugte meget længere tid på det, inden jeg forventer. I mit håb er jeg hjemme for en halv time. Mere end da. Men der er 40 minutter til at få gæster. Og hvis der er nogen, han er igen, så jeg er ved gymnasiet. Så ja, det var fedt. Jeg får gå ind. Så går jeg lige til tiden.